Hvem er overfor? Jamen, jeg har ikke sådan... Jeg synes, man skal stille spørgsmål. Men altså, jeg går ud fra, at du har været en af de bedst lønnede spillere i SIF, så det er jo oplagt at spørge, hvordan Gravvald ved at springe ind på det, hvor vi var her. Ja, jamen, jeg vil lige starte med at sige, at det er ikke for lønnen, jeg kommer ud. Vi har en aftale om, at det skulle være noget, der kunne passe sammen med en civil karriere, og der vil Per og hans netværk hjælpe mig med at komme videre på den front. Og så som rent tidsmæssigt og rent logistisk, så skulle der noget, der lå i nærheden, der jeg kunne se min familie en gang imellem. Så det var derfor, det blev kravet. Man kan jo også godt se på, at han er også den bedste mænd herude. Thomas siger, at det har vi så efterlevet overhovedet. Jeg har noget at sige til jer spillere, der er her, så har I noget at spørge ind til. Der kan godt være mange af jer, der går og tænker en masse tanker om, hvad sker der nu, og hvor vi ender af. Og der er ingen tvivl om, at vi håber selvfølgelig, at Bælum kan være med til at gøre noget, der kommer på stykker mere til klubben. Men jeg vil godt understrege, at de spillere, vi har i dag, de er gode. Det synes jeg. Vi kommer heller ikke udenom, at vi indmellem har været i nogle situationer, hvor vores trup måske ikke har været bredt nok, men når vi kigger i forhold til sidste år, der mangler de 6 spillere, der begynder så småt at blive nogen klar igen. Men så bliver man sårbar, og det håber vi selvfølgelig også på, at det kan føre lidt med sig. Men derfor er det også vigtigt, at hvis I får nogle ting i maven, ud med dem. Og hvis der er nogen af jer, der er lidt i tvivl omkring Carsten, så vil jeg også godt tilføje der, at Carsten og Jelle set havde kontakt til årets udgang, men grundet hans eget erhverv, kan man sige, der passede det ham egentlig fint, hvis vi kunne finde en til sommerferien. Det er jo faktisk rigtig godt. Carsten bliver spiller i klubben, det er altså også vigtigt, det er understreget. Så han er ikke skræmt af alle sammen.